Nu skal vi snart igen ind under Helle Ryslinges kolde og varme bruser. Sirup er en vittig og bittersød kærlighedskomedie med Peter Hesse og Kirsten Lehfeldt i hovedrollerne. Fuldstændig, hun er totalt klar. Altså, du er typen, der bare siger tingene lige ud. Det er altså en befrielse, ikke? Hun er ærlig simpelthen, ikke? Og så er hun helt vild med mig. Han er også sød. Jeg har faktisk aldrig haft en kæreste, der har været så sød ved mig. I virkeligheden er hun enormt usikker, ikke? På trods af succes og alt det der. Hun aner ikke, hvor hun er i øjeblikket. Hun synes ikke, hun kan komme videre med det, hun har lavet indtil nu. Han er bare usikker, men det er vi sgu da alle sammen ind imellem, ikke? Og hvis ikke der er plads til det... Ja, du er vulkansk! Der er nogle åndssvær. Nå, hvem er åndssvær her, hva'? Sådan kan man altså ikke snakke sammen. Hvem er du været sammen med? Ikke nogen, din idiot. Hvor er du tavlig? Ja, du er skideparanoid. Jorden ånder. Jeg. Der er altså ikke noget toiletpapir. Jeg er lyse, lyse af mig, lyse af ja. Mig. Lyse af mig, jeg er i mig. You know, I'm sure that he can do it, with great feeling. And actually, I already contacted him, and he's on it. And so I'm sure that we'll figure something out that, you know, fits in everywhere. Elsker du mig? Ja. Du trænger til at sove. Sove? Jeg skal kræfte det rigtig over, men jeg trænger ikke til at sove. Nej, nej, det er fedt, du fik slæbt mig med herud, Anna. Og vi kan gå os til langt og alt det der. Forelskede mennesker stod i tale. Nu er det hele altså kogt i smadder. Ej, jeg kunne have en ko i karri. Ej, han kunne sgu da også godt lige ringe. Jeg er glad for, at du er her. Jeg gør ellers aldrig sådan noget. Hvor jeg savner dig, skat. Ja, det er så godt at være hjemme igen. Dina! Dina! Jesus! Jesus! Sirup. En film, der tager som hjertet med bukserne nede. Sirup.